Min. Siger det bare. Velkommen til. Nana, hun siger det bare. Ja, jeg siger det bare. Der er en underlig lyd på Nannas mikrofon, men det er sådan, det. Vi skal møde et lortehold. Vi er selv et lortehold, så det skal nok blive spændende. Så det bliver et lortegame. Så vi, er, vi har lige taget en kasse mokajer med. Kasper har sørget for mokajer. Mig og Kaj. Ej, I er så plette, siger jeg. Jeg hader, jeg vil. Ja, jeg Nej, hvor er det synd. Wow. Slap af, der er mokajer nok til alle. Jeg giver lige kast ind over. De er danskere, de hedder Katarina med K. Det var godt, det var sejt. Det er sgu da danskere, vi skal spille med. Det er sgu da danskere. Eller i hvert fald gangklinger i hvert fald. Ja. Der er kun én, der er dansker. Ja, det kan godt være, de andre er også jo. De er nok også streamer. Du får deres navn. Guacamole. Olof, ja, det er et fedt navn, Guacamole 62. Hvis nogen af jer ser med, så skriv ind i en kommentar. Skinkelyd. Så skriver alle jo bare nu, at det er dem. Nå ja, ja, det er rigtigt nok. Der er også en, der hedder Saucepear. Med sæt og to i'er. Saucepear. Eller måske det er sådan et fri fortolkning af, at der står Saucepear. Ja, det tror jeg. Det kunne også være, at han bare var sådan en sauce... Here. Ja, præcis. Mole. Det er ligesom... Ligesom mave... Nej, hvad er det? Pear, det er lige med, når det er i'er. Nå ja, mave. Okay. Ved du nu så jeg bare healer mig selv. Hvad er du bare piller med dig selv, siger du? Ikke stå og piller dig selv, nej, du må godt. Klamme Kasper. Kan det endnu, taber vi. Wow. Det taber vi. Ja, så hver gang vi spiller i den her ende, så taber vi. Nej, vi vinder fanden. Kasper, det er bare noget. Og vi tager klar Mau. Mario Kai. Oh, God. Stop, jeg selv nu. Okay, lad os se. Jungle Dino. Er vi danskere? Oh. Yeah, vi er... Vi er så pinlige, altså. Ligesom bare sådan nogle små børn med i supermarkedet. Gud for lad dig aldrig for sine sønne. Du kommer til at ind i helvede. Øv. Hvor skal vi tage ulvene først? Okay, nice. Fedt og med, god. Nå, hvad er det for noget? Holy deris. Gælder. Du har grøn med flød. Flæskedrænge. Hvad laver I der? Kasper han spiller Nami. Lasse er Ramos Jungle. Kom så herop. Kom nu herop. Niklas okay, han er Freaking i midten. Så tager jeg bare blue først. Og Nana spiller Ashe i bot. Nej, vi tager vulvene. Og jeg tager Ringer i top. Tager ikke vulve. Åbenbart. Så. Lamner os en samler. No. Okay. It's okay, we are all case. Det tænker du ikke høre til Gimmer Pool. De andre gør det ikke. Nej, men det er fordi, de er nogle idioter, der ikke forstår noget som helst, det er noget som helst. Ja, hvorfor Wayne Mitt? Jeg vil have ulvene. Wayne Mitt, hallo. Jamen, jeg var klar, men så løb du væk. Ja, det ved jeg godt, men jeg troede, de andre også kom. Ja, men du ved, du kender ham. Eller hvorfor Wayne Mitt? Nej, ja, de er bare mig over det hele. Ja, Olof hernede. Olof Bird. What? Nice, hvem fanden får jeg så herop? Jeg har Wayne her. Og gameplankerne er topspiller, ja. Wayne, hun kommer til at smaske fløk. Hvem er sådan hernede? Ja, Shaco er bosk. Ja, han er support. Han kan godt køre support. Og så Olof Adicary, eller hvad? Der er Wayne der. Ja. Pas på hans spyd. Eller ikke hans spyd. Ja, hans spyd. Pas på hans spyd. Sådan det. På det store fede spyd. Nidalee. Shaco, vil du ikke nok lade være? Altså, jeg kan spille sådan temmelig aggressivt her. Nej, skal du nok lade være med. Temmelig, vemmelig. Brian, bare spil defensivt, som du plejer. Prøv, jeg kommer til at poppe ghost, vil du have. Bare spil Brian. Sådan, go. Ja, der er grænser, Kasper. Jeg er fucking Ashe, altså... Ja, jeg har lige som en forkøbning, jeg kan jo ikke bare headbutte dem og så bare... Hvad fanden laver Vayne i midt? Det forstår jeg ikke, det der. Det er ikke, han gør ordentlig nallefar, han står bare og... Oh. Gør han ordentlig nallefar? Jesus! Så er du lige det? Så... Nej, men han skader meget. Nå, så det er det, det betyder. Hvem er det, der skader meget, siger du? Var det Wayne? Der, og hvad gjorde hun? Var det ham der Wayne? Hvad med Wayne? Ja, det er ham der Wayne. Det er Wayne med W. Det er ikke med W, fucking. Det skal siges med W. Ligesom... Ja, det er overhovedet ikke. Ligesom... Nisser?
Nisser, ja, det hedder Nisser. Hvor mange gange skal vi snakke om det seriøst? Det hedder Nisser. Crusade. Og... Le Crusade. Jeg går ned i bot. Ja, tak. Viva la fiesta. Viva la fiesta. Rit est man loka. Olaf. Ja. Jaco, han er lige her, min ven. Jaco er her. Nå. Nej, det var... Nej, det var Nocturne. Hvad? Han er ikke med, han. Jeg har ham her, jeg har ham. Du får ham. Kan du gøre noget? Kom herop, kan du trække vanen lidt op af? Freak. Jeg flækker, kom så på ind. Nej. Jeg kan ikke nå det. Åh, oh, der er Nocturne her. Og Olaf, okay, shit. Jeg troede, I var med. Nej, jeg sagde lige, vi kunne gøre noget. Jamen, det er lige hvad? Han det er derfor, jeg har ikke kan gøre noget. I kunne bare følge med, vi kunne have taget dem alle sammen. Og sådan noget som helst. Ja, de havde jo de havde 20% liv alle sammen. Det skal vi have fuldt. Jeg skal ikke tænke på, vi går ikke efter at vinde. Skal ikke tænke på. Satan, hvor er det irriterende, det der. Brian, bare er smut. Det er fint. Hold din fede kæft, Niklas. Du kan gøre sgu mere ondt end gavn. Fuck det dig, din fede kusse. Du kan også gøre mere ondt end gavn. Det skal du bare vide, Brian. Det er en af forbandelserne ved dit navn. Ved du water, Kasper? Nej, jeg er for fanden hal. Hvad for noget, mand? Kræftedeme syg du er. Selvfølgelig. Så, tak. Selvfølgelig er de. Lugter af super skide sekret. Nå! Jeg er aggressivt nok alligevel. Der er nogen, der har spurgt nogle gange, når vi har optaget sådan, hvad SS betyder. Okay, så vi I'm a snake. Så vi har Jakob med os. Jeg ved det. Det betyder, at der mangler en fra ens lægenate, så alle ens holdkammerater ved, at de skal nok være opmærksom på, at der godt kan komme ind op til dem, så de lige pludselig er i undertal. Og man kan godt sige, at det står lidt for, det kan stå for side switch for eksempel. Nå. Er ikke det, det står for? Ja. Nej, det står for at miste bare de to sidste S'er, tror jeg det. Altså. Jamen, jeg har hørt nogen, der siger, at det bruger, det bruges som side switch. Det har jeg også hørt. Nå, okay. Jeg kan også bare sige Mia. Det var MS. Ja, det er for nogle gensklippere. Miss in lane. Nej, Mia, det er missing action. Ja. Hvad fanden sker der her? Ej. Så får man den der... Ej, nu skal Vane snart dø! Yes! Tid. Gør det. Jeg filmer dig. Du er på nu, Niklas! Jeg kommer nu, prøv! Ej. Jeg er så stegt, I to. Stegt? Åh, jeg bliver det lige buttfucked af en kæmpe viking hernede. Så, nej. Bang. Der var tæt på at være mås, men nej. Kommer Nocturne og tager den. Jeg kan ikke noget om der. Det er et fedt skin, det der Nocturne her. Mås. Lækkert, freak. Godt, gutter. Brian. Ja. Bevæg dig. Undskyld. Fanden mand, han er kraftet med sig. Pisse, om det er Nocturne der. Brian. Jeg kan ikke læse ham. Han er hvor fanden det han er. Nej! Nej! Ja, hvorfor forsvandt han så hurtigt fra mig? Jeg havde tårntet ham jo. Jamen, jeg forstår det heller ikke lige helt. Det er derfor, jeg bliver ved med at gå ham, fordi jeg tænkte, at det skal nok kunne lade sig gøre, men... Spørg Kasper over, du har fjollet det her. Fuck it. Ja, så nu skriver folk, nå. Kæmpe noob, mand. Ja, du var fucking dårlig, Brian. I der, hvad det så? Jeg sgu da godt, mand. Du filmer det, jo. Jeg kan godt se, at du døde der, Brian. Det er rent nok. Døde du? Ja, det gjorde jeg. Ja, det var jeg godt klar over. Det var bare lige sådan... Jeg døde. Det var en... Hvad var det, du gjorde? Hvad var det, du gjorde, ja. Det var en practical joke. Shaco er næsten død hernede. Vi kan godt bruge gang, hvis du har overskud. Ja. For jeg er ikke mana til selv lige at klare den, nemlig. Jeg har heller ikke rigtig noget mana lige nu. Jo, nu har jeg mana. Hørte I det? Hvad for noget? Nej. Jeg kan godt finde på at komme ned i bot. Hvad er godt da? Er noget i aftale, eller? Kan I gå på Olof her? Ja. Kan prøve? Tak. Ja, wow, virkelig. Fucking op, jo. Ja. Ej, men det var da træls, da jeg har aldrig noget mana. Lige op, jeg må lige aggressivt nok, var det ikke? Lige... Niklas, please. Så gør vi sådan her. Dø nu, fucking, oh my god, den var så tæt på. Ben, please. SS2. SS top. SS1. Hey, come on! Oh my god, jeg dør til blå buff. Nej, please, lad være.
Hvorfor er du tæt på? Ja, det var det gerne. Jeg er god i dag. Ja, den bedste. Hver dag. Jeg bliver nødt til at skulle hjem, Kasper. Nej, jeg synes, man kan tænke hjem og heale. Hvorfor healer du? Jeg går lige hjem, Kasper. Det bliver... Nå. Vi har kun Olaf hernede. P.T. ja. Nå, men så det... Går det fint op i tårnet? Ja, du har nok godt nok fået noget tårnet der. Jeg tror også, du skal passe på Noctuen, han godt kunne komme op. Ja, han kommer her. Står der. Ja, jeg ser. Er du Watts, Kasper? Hvad fanden? Havde du set ham, eller hvad? Ja, men han ultede mig jo. Ja, det kan jeg godt se. Jeg skulle godt have, du havde. Hvem du... der var også Olaf, han kommer ned til os nu. Fucking nederen, mand. Kom igen. Jeg fik taget ud top tårn. Dejligt. Skal vi tage Olaf? Nå ja, han kom. Nej, okay. Jeg tager altså lige dem her, er det okay? Nej. Tak. Kan du lige tage top? Nej, jeg kommer midt nu. I will come midt nu. Yes, you wills. Wills? I wills. Yes, you wills? I wills. Skal vi tage dem her, bot? Ja, gerne. Bare køb Olaf. Kan du gå ham? Kan vi gå Vanebrind? Ja. Go. Kom nu. Slå ham. Ja tak. Jeg kan ikke. Jeg har ikke Night Polar, jeg ved ikke, kan du gøre noget? Nej, sorry. Ej, var det ærgerligt. Så... Hver eneste fucking gang, altså. Fuck, jeg havde det at spille. Det skal simpelthen være løgn, det der. Jeg tror også, Jacob kommer hen til jer. Står i Nocturne der. Skal vi tage Nocturne her? Ja, jeg kommer. Shaco er her med mig. Hello. Rolig, go. Nej, han flasher over. Kom bare, du går om igen. Flasher. Det er udenom her. Der kan jeg ikke. Bling, bling, gør der. Orden Shaco, eller hvad? Ja. Jeg kan ikke gå derhen. Så. Han dør. Godt, gutter. Det er lækkert. Det er fint nok. Og hvad? Oh shit. Jeg kan desværre ikke lige være der. Jeg tror også bare, I skal falde tilbage. Ja. Tilbage på jeres normale lanes. Ja, åh, oh, nå, no, der er tårn der, shit. Ja, den jeg tænker minions, du bare løber. Eller minions tænker den ikke, men den skyder på minions i hvert fald. Om ikke andet. Vi kan godt nakke den, jeg sparer lige her med. Ja, det er det. Men jeg har bare ikke noget mana desværre, så jeg er lidt useless. Lad os skal vi tage et dragen? Kan du tænke den? Ja. Okay, wow, shit, jeg prøver lige at tænke lidt. Shaco, han er godt nok ikke ked af det. Jamen, det er han ikke. Og Olaf, han giver godt nok også gode skade nu. 130 allerede, og du synes, han kunne købe brutalize. Skade Shaco, så bare gå efter det. Fordi så kan jeg tage ham med lige om 2 sekunder. Han har bare væk. Ja, han gør det med sættet lidt. Det gjorde han lige før. Jo, men jeg nej, please ikke tage minions. Ved du, hvad han ville... Wow, det ville godt nok være ked af. Fuck, det er. No. Det er godt, det kunne det der, Brian. Yep. Må de jo skride på der. Så nakker vi ham. Sådan er. Ej, hvor ærgerligt. De er bare generelt pisse heldige, dem her, altså. Oh, wow, kom hjem. Nej. Ja, kom så. Det var det eneste. Jeg bliver nødt til at gå nu. Det kan jeg ikke. Ja. Hvad? Nej. Shaco kommer. Jeg har en onde læg. Skal der et eller andet specielt eller noget? Nej, nej, du er væk. Nocturne, på svar. Jeg siger det. Og der kommer en til. Nødt til lige at løbe op nu. Jeg er nødt til. Det var fandme nederen, det der. Pas lige på med at stå og recall oven hinanden, så han ikke popper ult GP. Eller eller andet. Ja. Det ville bare være så træt. Det er bare rigtigt. Fuck. Vi mister towerbot nu allerede, desværre. What? Hvad stærkt. Nocturne, han er også rimelig hardcore. Nej, så kan vi, hvad hedder det, farme lidt bedre, så det gør ikke så meget. Det er lidt dumt, egentlig for dem, men ja. Hvad, er vi klar på en, en vein? Nocturne, bagfra. Ja, de kommer alle sammen bagfra. Go. Kan I gøre noget, jeg er GG her nu? De skader hjernen lidt meget, ja. Jeg er 4, jeg kan ikke gøre noget, bare løb, Kasper, bare løb.
Fuck, hvor er det træls. Det er spændende nakken derop. Det var rigtig rart med noget hjælp i hvert fald. De kommer. De når væk. Men ja, det er bedre end ingenting, selvfølgelig. Og de farmer bare. Wow, hvorfor går du så ringe? Oh. Hop ind, ja. Vi ser nogle venter her. Ja. Hej, din fede kont. Det var den anden vej. Danske kont. Bakke på ham, bakke på ham. Lige har vi slået. Yes. Jeg bruger hjælp. Ikke få ham på mig. Au, au, au. Ikke få ham på mig. Ej. Vi er aldrig løbet væk. Du skulle have blevet her. Åh, jeg har ulder med 50 sekunder. Fuck, det havde jo ellers været rart lige at poppe den fucking pig på ham. Kæmpe kønt. Så den løber hernede. Yes. Nå. Nice. Lækkert. Fuck ham. Skal jeg blive buff nu? Fucker det. Sådan. Nu begynder Ramos power at komme op. Det er lækkert. Jeg kan huske det game der, hvor du bare du havde så meget, hvad hedder det? Ja, ja. Hvor Yi han prøvede at slå dig ihjel gang på gang, men du ved, du stod bare ud den. Ja, jeg vil sige, jeg kunne bare stå stille. Ja, det var mega nice. Det kommer til at ske igen med Olaf. Hey, han har ulækker ham ved en der. Ret sikker på, at det er en hende. Ret sikker på, at hun er død. Nice. Vi er faktisk foran nu. Ja. Sådan vi har feeling. Fuck dem. Jeg failede jo også top. Ja, jeg failede også. Jeg failede også junglen lidt. Wow, hvorfor kan han stadig kun en besøg? Hvad sker der? Jeg fik bare lidt sådan spontan lyst til at spille Ashe, da I snakker om Ashe. Og du er den eneste, jeg kan nødre op i Master Race, så det var super fint. Jeg tænkte, jeg skulle nok spille bare også, så det var... Så det havde det også bare. Ja, ja. Ashe er lidt sjovere. Ja. Jeg er også ret sikker på, at de kommer herned. Ja. Ja. Kommer også en Nocturne, tror jeg. Ej, det er fucking... Så presser jeg lige toppen lidt. Og så ghoster de mig bare. Yeah, do anything. Ej, jeg kan ikke nå at komme ned til dig, sorry. Nej, men... Ej, jeg tager ikke gulden. Der var en eller anden af minion, der slagde. Hvem var det, der døde til minion? Det var meget nice. Det var ikke en der, tror jeg. Nej, det var, hvad hedder det, vores, sorry. Det var en af enten dig eller Kasper. Vi døde ikke. Jeg døde til... Nej, Gangplank fik lige dobbeltkill, så det tror jeg da absolut ikke. Det var Tom, der døde af vores minions. Jeg er sødt. Nå, lige meget. Wow, hvorfor går det så pikke dårligt? Kom igen. Du er alene midt. Åh. Dårligt spil. Ej, det er sødt. Det er da kissy. Nej. Nej. Vi er oppe. Nå, jeg går midt. Wow, okay. Kom der lige en vild Olaf. Sådan lidt white Olaf appeared. Han har 4 kills, så vi skal måske lige holde lidt igen med ham. Ja, yeah, okay. Og bare... Også The Gangplank, han har også 3. Han har lige fået både mig og Kasper. Oh fuck! Åh, ja. Så ikke? Eller hvad? Nå, okay. Wow! Det er hvad der sker jo. Nice. Bare tag det af tårnet nu. Det var det absolut. Nana. Ja. Hvad ligner det at komme med sådan en fucking gay uld der? Wow, hvor går det dårligt. Altså, det er da pinligt. Ja, men så det skal sgu nok gå. Ja, det gør det vel. Jeg er på vej ned med... Og de der tars, man. Kæft, de har sat på det. Wow, det er bare ultra neden, altså. Det er bare kun at skåde games. Det er fordi, vi er i den forkerte ende. Yes. Hver gang vi er i den forkerte ende, skår det. Jeg er på gangplank her. Oj. Jeg er på vej. Nej, det er træls, Niklas. Så er det Nocturne. Jeg popper ult ned igennem midten, lige snart jeg har min, lige snart jeg er i live, det nu. Det var nederen, jeg døde der. Healen gør det, måske. Fuck ham. Han løb derovre, han løb den modsatte retning. Jeg skammede helt forkert inden. Ja, jamen, det prøvede. Så jeg venter lige 5 sekunder, så kan vi få fint til det, så. Den kan vi godt lide. Ja, det kan vi da. Ja, det kan jeg. Wow, min farm den er også fuldstændig knyttet på sig. Fanden. Det mener også bare. Bare fordi vi spiller svensk, så behøver det ikke svensk. Det er noget mærkeligt. Okay, undskyld. Jeg snakker bare svensk. Ja, undskyld. Ja. Ja, så undskyld. Okay. Åh, herregud, hvor er jeg træt, seriøst. Det har jeg bare sagt det sidste siden middag.
Sidst 5 dage. Kan vi ikke tage dragen snart? Jo, jeg har wardet sådan. Nocturne og Wayne er mit. Jeg tror, jeg køber nogle wards næste gang tilbage, for jeg vil godt lide, at jeg kan se noget nemlig. Yes. Ja. Hvad der sker. Nej, vi får satan. Hvad så? Det er en af mine venner, der lige har sendt fuck, Nocturne her. På Snapchat, hvor den så skider. Nej. Jeg troede virkelig kun, det var Brian, der gjorde sådan noget. Hvorfor tog du det? Så, øj, du var fucking Kasper. Det er også bare hyggeligt. Og så, nice, Brian. Ja, Wayne er her. Åh, så tager de mig igen nu, seriøst. Altså, fat nu noget. Døde han? Helt fedt. Ja, vi nakkede. Nakker om i navn. Olof, kom væk. Jeg nåede ikke at trykke min W. Satans. Jeg løber væk, det kan jeg altså ikke, det der. Nej, det skal du også bare. Fuck. Det var eddermame dårligt også, det der. Ja, det var ikke så vildt. Det var da ikke rigtig nogen fedt uge. Nej, det var fandme dårligt. Nej, ja, nu er de... Ja, lad os lige prøve at spille lidt mere sådan... Hvad? Jeg er nok nødt til at team op nu. Det er lidt det, jeg tænker. Jeg kan, det der kan ikke holde tårnet, det tror jeg ikke. Jeg går for, Ola. Du... Jo. Looks too strong. Carry. Stop af, man. Nej. Okay, hvad er fitte gangplank, Olaf? Den er det ikke, det. Jeg er fitte, Olaf. Who did it? Hvad hedder det? Shaco, han er da bare en clone. Han er virkelig ikke så ret god. Nerf cat. Kan jeg skrive nej. Vin har brød. Fuck, vi mærker det. Ej, de køber alle sammen en black lige, hva'? Hvad er det også bare så? Så, late game, der er fucking ubrug lige nu. Ubrugelig? Mhm. Hvorfor? Fordi der er de kan hedde hans arme. Ja, arme jo. Vi tager Shaco ned i bottle, hva'? Bare fordi han er en kæmpe kønt, og så tager vi dragen bagefter. Er det en plan? Godt, kom. Tak, dragen først, tror jeg. Bedst plan i. Nana. Ja, nej, kom nu, tag nu dragen først. Snak ordentligt i hvert fald. Kasper, han kan løbe op til... Eller undskyld, Lasse. Wow. Åh, oh, ja, du er da godt nok også i preps. Åh, Jagger. Yes. Kom så, Brian. Moves like Jagger. Du må ikke dø. Satans. Olaf er bagfra, Olaf er bagfra, Olaf er bagfra, Olaf er bagfra. Olaf er bagfra. Som man siger. Åh, så kommer Jagger. Jagger, Lasse, kan du komme ned af? Vi er i meget store problemer. Ja, det var for sent. Ja, kom igen, vi løber op igen. Nej. Fuck ja. Lasse, lad nu bare, Lasse, vi har lige aftalt, at vi skulle spille lidt mere smart, du kan ikke? Ja, det er godt, så det kan jeg gøre det nu selv for mig. Vi kunne jo sagtens tage dem, men de har intet liv jo, altså hvad fanden? Wow, virkelig. Han er jo mega fed, altså hvad skal jeg gøre ved det? Det er ligegyldigt, men ja, jamen, nej. Kom så, kom så. Se, vi kunne have taget dem meget nemmere til start med. Så. Der er bare buff til Lasse. Hvad med så fucking OP? Det er et med... Jeg kan ikke lige løbe det her. Nå. Bum, bum! Dok, dok, husk, busk. Kan du gøre noget? Kan du heal eller et eller andet? Sådan så. Ja. Jeg går bedre farm top igen. Oh. Gang kan komme bagfra, Lasse. Jamen, vi gør nok ham. Lækkert det der, drenge. Wow, hvor der var lige uld gang. Yes, wow, sikkert. Wow, godt, Kasper. Ja, godt da. Shot to it. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Det betyder ikke rart. Nej, det tror jeg absolut heller ikke. Jeg kan ikke forestille mig, at de ville sige noget, der var særlig rart. Godt. Ej, hvordan fanden kan han teleporte hen til mig sådan der? Ja, hans ult. Jamen, jeg flashede efter, han var, landet på mig. Hvad går det der lige ud på?
Altså, gør så synligt. Nice. Nej, men Lasse. Jeg kan ikke gøre Lasse. Nej. Nej, jeg kan ikke gøre noget der. Vi kommer derud til dig, Brian. You have been ambushed. Det bliver en lang kamp der. Ja, det tror jeg også. Det er nu mere B. Ja, det er der godt. Dungeon. Dungeon. Fighters online. Jeg venter på, at vi ikke nogen wards derovre, så det pludselig så løber du ind i en anden. Bare løber ind i ham, bare siger au. Jamen jeg er buskmanden. Det er buskmand John? Så er det præcis. Oh, oh, ven. Ja, kom. Hold da helt op. Hold da helt op, ja. Åh, de er begge to her. Ja, de er alle tre derovre. Tre af dem er der i hvert fald. Tag dem lige på ind. Rulle power, rulle power. Der er en herinde. Åh, oh, ja, vi tager Olof. Freakman forsøgte lige at killstille derovre. Sikkert. Okay, jeg troede det. Gjorde jeg lige. Ups. Okay. 5% HP, så var hun der. Ja, altså. Ej, jeg nåede faktisk at fyre den afsted, mens der var lidt altså mere HP. Kommer der altså igen på os alle sammen, tror jeg. Skulle der er også en GP. GP, han er fucking fedt, hvis ja. Det går. Løb nu ud til siden, jeg sagde, der kom en økse. Ja, ja. Undskyld, at vi ikke alle sammen gør, som du siger. Ja, helt ærligt. Gaddafi. Virkelig beklageligt. Ja, virkelig. Hvorfor? Det går jeg op. Det er bare sødt. Vi er bare døde, altså. Hvad fanden sker der? Tag det. Vi tager dem her op, så vi kan tage et tårn middag. Middag? Ja, så nu har jeg jo taget en masse tårn topic også, så jeg synes måske også, at så må vi være på tider, ligesom. Du har faktisk stadig din del, eller hvad? Ja. Ja, det er rigtigt. Jeg tror bare, jeg chiller lidt. Shit, de er alle sammen blive nu. Og så tank Lux der. Vælg at tank. Lux, du tanky. Der er Sadie Carry Hapsa mig nu. Der er, hvad hedder hun? Wayne? Hvad? Åh, oh, motherfucker. Bare løb, Jesper. Skader mit ulv. Nå, Lasse er der så ikke, eller hvad? Jamen, det gik godt. Nej, så overlevede. Ej, det var intet liv. Ej, det var fandme ulækkert. Jeg døde lige i det sekund, min ulv blev færdig med at kaste. Jesper, jeg kan ikke gøre noget før om 2 sekunder. Nej, det er helt i orden. Det er helt i orden. Bare kom væk. Ja, jeg skal bare lige have dem slået, fordi ellers så. Nej, ja. Det var nok Hvad fanden har jeg mistet? Looks too weak. Ja. Yeah. Nej. Det, hvad gør de nu? Hmm. Ikke at jeg forventer, at I ved det, det er bare sådan, for lige så meget. Drag måske. Nej, den er der ikke engang. Shaco er nede i vores jungle i hvert fald. Ja. Ah, men altså ham der gangplank der. Der er altså ikke meget at gøre der, ikke? Og Olof. Det er faktisk, der er en tøn, der giver skade. Åh, oh, du er jo stærk, Lasse. Er det der? Ja. Er det det? Hvad fanden? Ja. Ja, han gjorde også. Jeg fordi sidste gang skadede den, og gangplank hovedet ikke på jer. Fordi jeg tankede ham. Nok er her i hvert fald. Jeg skal lige lade være med det der. Det er rimelig irriterende. Ja. De kører alle sammen bare kun Black Cleavers. Gør de der? Okay, ja. Ja, wow. Hvad fanden? Altså, det var da... Ja. Bedre nød Black Cleaver. Den er også god. Ja, det er da også alt for god. Det er bare dumt at lægge sin taktik op af det nu, fordi de skal ændre taktik næste patch, så. Ja, selvfølgelig. Jeg skader dem jo sindssygt meget. Wow, hvad fanden? Du har ret kørt et eller andet sammen der, men... Jeg skader også virkelig meget på dem. Se, Olof er også ved at bilde den igen nu. Shit. Vi tager dem hernede, eller hvad? Ja, vi skal bare gå. Jo. Åh, det er synd, det der. Siden fuck. Gang. Ah, for satan, der er smidt. Wayne, hun kører mig. Uden nogen form for... Altså... Kan ingenting gøre overhovedet? Altså, rammer jeg selvfølgelig ikke. Oh. Fuck et lortespil, det her der, altså. Ja. Det er noget lort. Men det er det jo, altså. Hvad laver vi? Det er piklort. Helt sikkert dø, Vane. Helt sikkert. Nej! Jeg vil have spillet Vane. Fuck hende. Jeg skulle have taget Vane. Hvad fanden der Olof? Han dør. Nå, det laggede bare helvede. Så, væk, Brian. Må jeg få rød buff eller hvad, eller vil du have den? Eller, altså, du skal lægge den, du skal den, eller du ikke er Shake. Hvorfor kører de alle de der long swords, det forstår jeg ikke. Fordi den skal du bruge til at build, hvad hedder det, Black Cleaver. Skal du bruge 2, så danner du Brutalize over for den, og så... Nå, så de, nå, de kører kun, Ja. Nå. Så det er meget mere. Du sagde, at du bare kører noget Thornmail, er det ikke? Nå, fordi de æder bare... Nok er her.
Loktyren er herinde, han er ved at tage vores rød. Kom, han er hjælp. Ja, bare nak den fra han. Nej, vi kan ikke nå noget. Jeg løber. Ja, i formen, nice. Eller hvad? Hvad sker der? Fuck. Ej, sorry. Åh, det var ærgerligt. Nå, ja, det er bedre. Fin, Kasper, han blev... Hold, nej, du... Skal vi lige tage down? Stedet? Jeg kunne godt have brugt den i hvert fald. Ja, lad os gøre det. Vi skal godt få det bedste ud af det, mens vi har nok tyret nede. Det er meget skadet på, om det er helt åndssvagt. Let's go. Let's do it. Kommer ned også. Shaco er her, og GP er også her. Ja. Og lige så vi har dem mappet. Yep. Jeg går bot bagefter, og GP han kommer der på at stjæle drøven. Okay, okay. Ham der tænker... Nej, på det galt som det er han. Ja, kom så hurtigt. Galt som ud i vandet. Ja. Jeg går bot. Eller skal vi tage Wayne eller også? Wayne og GP. Ja. Jeg har Hawkeye om 2 sek. Jeg har ult om 4. Den lægger bare lige ondt. Ja. Jeg holder sammen. Hvorfor? Jamen, shit, kom nu, hjælp! Wow, virkelig, når jeg ramte det her. Og en Olaf. Og en Nocturne. Nocturne får mig nu. Nej, det gør han ikke. Ej, jeg ryber. Ja. Jeg kan tage ham der også, ikke? Skal vi... Nå, kom nu! Fucking Olaf, han er lige her! Jeg vil have ham! Jesus! Jeg har ikke noget mana... Eller, jeg har ikke nogen combo her, der. Olaf ligger der. Jeg dør også bare, for jeg har ikke noget liv. Nu kommer Nocturne kommer bagfra. Han kommer og nakker mig. Ja. Øj. Kommer den her vej fra, jeg havde ikke lige set i mig. Nu kommer Olaf. Bare fortsæt ned, fortsæt ned. Ja, løb op til. Herned, herned til. Løb op til dem, Brine, hjælp dem. Ja, du er nødt til at komme op af, jeg kan... Vi kunne blive nødt til bare at køre dem der, fordi de ja, er... Ja, du kan ikke... Der, så nak, nak Olaf, nak Olaf. Ja. Nice, Brian. Godt, Brian, det er fandme lækker. Wow, godt, Brian. Nice, nice, ind i busken, ind i busken. Åh, kom igen, kom igen. Du er ellers lækkert, Brian. Kør Black Cleaver, Brian, også. Ja, det tror jeg. Du er ellers lækkert, det der. Godt arbejde, Brian. Bare en eller to, fordi det er godt. Det nytter ikke noget, når de kan have armor. Hvad er den første, der er i live? Nami, kan du godt være clear minions? Kasper, hedder du? Jeg er død. Ja, men når du kommer i live, ja. Åh, ja, selvfølgelig. Det fik jeg lige spurgt, hvem den første var. Jeg er død. Ja, det er du. Jeg skal nok til mig. Nej, det er min, Nalla. Det er nu værre, Niklas. Det var godt, det er min. Altså, jeg har kun 117 minions efter 31 minutter. Hvad fanden har jeg lavet? Altså, hvad har jeg lavet? Hvad fanden, du var altså? Også uheldig i starten, der. Uheldig? Jeg var fucking dårlig. Hvad lavede jeg? Jeg løb bare ind i Olaf eneste gang, altså. Hvad med? Nej, det gør jeg ikke så meget generelt. Åh, så er det bare mig. Ja, det tror jeg. Men det er Shaco sure godt nok. Sure. Ja. Sucks. You know. Ja, det ved jeg godt, men jeg skulle bare lige så høre. Så han er ikke sådan rigtig spændt. Fuck, han løber stærkt nu, mand! Shaco er hernede. Hilfe. Mm. Hvem løber stærkt? Nå. Ja, Ringerdrengen. Åh, så er der bare stømmelighed over det hele. Jeg skal creme af i hvert fald. Så igen, hvornår gør han ikke det? Lad os lige tage ham der i midten, hvis vi kommer til. Ja. Jeg er bange for, de kommer hernede alle sammen. Oi! Nocturne! Åh, hvem er det, der var der? Nå, det var dig. Fuck, jeg blev bange. Er du sindssygt? Jeg var lige ved at... Jeg blev bange for mig, eller? Tisse lidt i bukserne. Ja, bare dræb. Arrow incoming, missile. Ja, wow, så flygte mig. Helt sikkert nak mig. Helt sikkert. Ja, helt sikkert. Ja, helt sikkert ikke nak mig. Ja, helt sikkert. Kom. Vi kommer op og hjælper, Helt sikkert, han ikke dør. Helt sikkert. Ja, helt sikkert. W. Nice, Nana. Helt sikkert. Double kill. Helt sikkert, vi pusher med. Helt sikkert. Vi kan blive vinder den her. Lad os tage Baron. Nej, ikke sige noget, vi vinder. Helt sikkert, vi tager Baron. Ja, vi fikser lige midten der, så er det Baron til. Baron. Helt sikkert, vi fikser midten. Diagans. Virkelig holder du aldrig kæft. Helt sikkert, jeg holder lige min kæste. Tak. Det var virkelig dejligt. Helt sikkert, jeg snakker stadig, fordi vi tager Baron. Kæft, Brian. Undskyld. Helt sikkert, jeg tager den lige mut der. Ja, det gør du da. Det var virkelig... Ja, helt sikkert, så... Helt sikkert, jeg skader lidt ondt over nu. Jeg bliver altså nødt til at gå hjem efter det her. Mm. Nej! Så er vi masser af penge jo, nu. Jo, jeg gør. Jeg vil call lige her. Det er jo ligesom at ace hele deres hold nu. Ja, jeg har lyst til. Pas på, nok kommer der op. Jeg tror også ikke, det er godt at stå. Ja, jeg har lyst til at recall lige her. Jeg er ikke sikkert, at jeg recaller også lige der. Vi har alle sammen. Og jeg er slet ikke kommet hjem endnu. Hvad fanden laver jeg? Åh, ja. I have no idea what I'm doing. Nej.
Det var godt nok fint, wow, at bygge på. Wow, de har eddermame mange Black Cleavers på det hold der. Det er jo fuldstændig hjernedødt. Ja, det er ikke sjovt. Jeg er gang med at bygge en nummer to nu. Jeg har også en Cleaver. Den stacker der ikke vel med cooldown? Jo, den gør nemlig. Den stacker nemlig. Det er det sindssygt ved det. What? Det er det der problemet. Det er det der OP ved det, ja. Også cooldown reduction. Det hele stacker. Det hele stacker. Det er derfor, den gør så fandens ondt, lige så snart du får dem plottet på. Nå, skal vi prøve at holde os sammen nu i stedet for, og så ligesom før, for det gik jo fint nok, kan man sige. Nå, det valgte han, tror jeg, undvig. Pas nu på. Jeg kommer ned. Ja, det bliver jeg. Jeg synes, jeg pinger mig! Jeg pinger dig, hvis jeg har lyst, din kæmpe kund. Når hun pinger dem, hun fucking har lyst til. Ja. Færder du det? Åh, oh, Nocturne her. Ja, jeg Nocturne her. Skal vi tage ham, eller hvad? Nocturne! Ja. Nocturne. Bare for jeg bliver så bange nogle gange. Nogle gange bare, eller altid. Faktisk ret ofte. Der er Olaf, ikke? Skal vi tage den der Olaf? Jeg tager ham den. Jamen, ja, men det hjælper jo ikke noget, når jeg er død. Nej, jeg prøvede også at redde dig. But I could not save you. Nej, det kan godt se. Nej, tanken var sådan. Se! Ej, så gød den mig væk, den fede kont, mand. Fade away. I dream of you tonight. Åh, oh, nej, jeg var alene. Jeg er ikke sikker, jeg var alene. Jo. Så go. Gigi, go. Okay, hele tiden væk, det er pissebelastende, altså. Pas på, Lasse. Ja. Så er det bare, Lasse, du tænker bare at tage over her. Okay, nej. Nej, det er spændt på. Du kan godt forstå, at Minion, det var et vigtigt move for din side af. Nej. Godt, goddag. Er nogen, der har styr på, hvornår dragen den... når jeg spawner, så går jeg derhen. Okay. Jeg går derhen. Jeg har brug for Minions. Jeg har 132 efter den her. Husk, så tænker jeg, at jeg tager over hernede. Ja, der er vist. Okay, så kommer jeg. Kan I lige komme med? I to der? Ja, jeg kommer. Åh, jo, bedst. Jeg kan jo bruge Q på den. Ja, det er det. Ja, det kan du. Ja, det kan du det? Ja. Hvad du kan, Brian? Jeg bruger Q på den. Skal I være søde mig? Nej, det gider mig. Åh, åh. Der vi går. Meget hops. Ja, nu tager jeg det ikke. Gå på mig mere. Skal vi sætte dragen? Jeg bliver lige her, men det kan I godt. Jeg smækker lige nogle war. Jeg prøver lige Hawkeye. Der er fri baner. Wow, hele bot er clearet, hele top er clearet, hele midten er clearet. Altså, vi har stadigvæk alle vores ydertårn tilbage. Selv tak. Og vi har fået Baron en gang. Ja, vi er kun bagud med 6 kills. Ja, dragen. Nej, tredje gang her. Jeg tror ikke, vi er bagud guld, for vi har taget dragen alle gange. Det er det, vi får en guld meget, tror jeg. Men jeg tror også bare, det er en god idé, at vi holder os nogenlunde samlet nu, så vi ikke lige pludselig splitter op. Og jeg skal hjem og købe den sidste Black Cleaver. Prøv at se, de har 3 Black Cleaver, Gangplank og hvad hedder det? Ja. Og Nocturne. Ja, de har ikke ret mange items, nej, altså sådan i forhold til os, synes jeg. Jeg har da både Phantom Dance og Bloodthirster, og ved at bygge en Black Cleaver med 2 også. Ja, det er fordi, den koster meget Black Cleaver. Yep. Jeg kører bare Thorn Mail igen. Ja, prøv. Der står ikke, at den ikke stacker. Så stacker den nok ikke. Nej, det gør den ikke. Thorn Mail stacker ikke. Behøver med at købe flere. Fuck, det lort. Hvad gør vi? Jeg tager minions midt, fordi du kan se, de er her, og de er her. De prøver at holde deres linjer clear nu. Eller jeg bare skal presse midten en gang. Det er lidt det, jeg tænker nemlig, fordi lige nu der er de slidt ud. Og det er nok sådan en til at roam rundt i junglen. Vi kan kun se 200. Ja, vi bliver nødt til at købe nogle flere, hvad hedder det, wards. Ja. Jeg skal nok gøre det lige snart, jeg har plads til. Nej, Kasper, det vil lige så godt alle, som gør det, hvis der er plads jo. Ja. Yeah. Og hjælp hinanden med det. Olaf er der. Jeg tabte nu på det der Black Cleaver shit, det kan ikke. Ja, tror jeg også. Jeg tror også, det er meget godt midgame, men så tror jeg altså også, at effekten den sådan er lidt næh. Åh, de er der alle sammen derinde, men de er splittet ud, de følger sikkert. Der, ned, nej, eller ja, sammen med Lasse bare efter ham, tror jeg også, det er bedst. Jeg har ud også, hvis der er nogen der. Ja, også. Det der, man wow. Helt sikkert. Men altså, det er din ability power, der gør det. De kan bruge ikke noget massive assist. There we go! Fuck, hvad lækker på dig. Jeg kommer over til dig, Lasse, så hurtigt jeg kan. Super. Men det er lidt slow. Men vi kører med en Lasse. Okay, Lasse. Du ikke lige få taget det sidste tag på? Jeg går ind med fra. Jo, vi lige... Nej, bare fortsæt. Fortsæt og skræmmer. Nice. Ja, helt sikkert. Haha. That taunt. Jeg elsker det taunt der. Ja, men prøv at se, nu kan de ikke gøre med bare Black Cleaver mere. Nej. Det er lækkert spillet, godt. Altså det, nu har jeg så meget liv, og nu ligegyldigt om de har den, fordi sidste gader lige ikke så meget på mig. Nej, du er næsten 4.000, hold det helt op. Jeg har lige rundet 2.000. Ja, næsten 400 armor også. Wow, det er rimelig offensivt.
Det er godt nok, så vi får tårnet her, eller hvad? Den er. Kan du sænke dig så? For i helvede. Jeg skal nok klare de der minions. Nej, fik lige vel to der, var. Fuck, det er hjernedød cooldown reduction alligevel, det der. Der er chakken. Jamen, han er dårlig. Come on! Nej! Han var bare væk hele tiden, ja. Altså, hvad tør? Ej! Så tog du lige min indsats, at jeg fyrede min volley. Hvad fanden? Du var lidt nyden, den her. Godt, goddag. Wow. Hele tiden vidste, vi vandt det game her. Wow, så bliver jeg nødt til bare at fyre min ult gennem ingenting. Jeg sagde til jer, men skal være så... Jeg bliver bare så sur, når det er sådan, jeg vil tage. Jeg bare... Jeg skal nok tage det her gangplank, helt sikkert. Det ved han ikke. Wow. Jeg tror, de bliver ved med at gå på mig hele tiden. Ja, de vil bare have dig nu, fordi de har købt alle de der skide cleavers. Ja. Altså, bare fordi jeg nakker mig hele tiden. Jeg tror bare, de er sure på mig. Lad os bare vinde nu. Ja. Det er mig og Benke, sådan. Ja, sådan der. Det var et fint spil. GG VP! Håber. Det var hende, der skrev dumme svenskere. Nej! Seriøst? Tak fordi I gad at se med, folkens. Yeah.